Hej Sofie, jeg har valgt at lave opgave 4 i afleveringsopgaven. Og i opgave 4 der får vi altså at vide, at vi har noget husholdningseddike, og her har vi en 4,8 masseprocent opløsning af ethansyre i vand, og det er altså det, det består af. Og så skal jeg finde pH-værdien. Så det vi allerede ved, er, at vi har en masseprocent, som er indholdet af syre i vandet, og det er altså her indholdet af ethansyre. Og det er altså på 4,8%. Yes. Vi ved også, at densiteten er på 1,0 gram per milliliter. Så det jeg vil starte med at finde ud af, det er altså, hvad massen er af hele husholdningseddiken. Og til det, der vil jeg bruge den her formel, som hedder masse er lig med densitet gange volumen. Fordi at vi kender jo ikke umiddelbart volumen, men jeg har så valgt at sige, at volumen er 1 liter, altså 1000 milliliter, fordi at vi ved jo bare, at vi har 4,8 masseprocent, og det er jo ligegyldigt, hvor stor volumen så er, fordi det er jo stadig 4,8%, uanset om man har 200 liter eller 1 liter. Så i hvert fald. Så finder vi altså massen af hele husholdningseddiken, som var 1 liter, og det gøres ved at sige densiteten, som var 1,0 gram milliliter gange 1000 milliliter, og jeg har bare regnet literen om til milliliter. Og det giver altså så 1000 gram. Så vi har altså en hel husholdningseddike, der er 1000 gram. Så skal vi så finde ud af, hvad ethansyren i husholdningseddiken, hvor meget det er. Og så finder vi altså massen af ethansyren i husholdningseddiken, som var jo 4,8 masseprocent af 1000 gram, skal vi så finde ud af. Ikke? Og det har jeg så regnet ved at sige 1000 gange 0,048, som giver 48 gram. Så det vil altså sige, at lige nu har vi 48 gram ethansyre i 1000 grams husholdningseddike. Yes. Og så det er rigtig godt, at vi har massen nu. Så skal vi så videre til at finde ud af, hvad stofmængden er, fordi det vi endelig godt vil finde frem til, er, hvad stofmængdekoncentrationen er, som man skal bruge til at beregne pH-værdi. Men stofmængden beregnes, og der har vi altså formlen N er lig med lille m over store M. Og store M er jo den molare masse af ethansyre. Så det finder vi altså, og det kan man jo bare slå op i det periodiske system. Så finder jeg den molarmasse af carbon, som er 12, og hydrogen, der har vi så 3 hydrogener, så det er 1 gange 3, og så carbon igen 12, og så oxygen gange 2, så 16 gange 2, og så 1 hydrogen til sidst. Og det giver så 60 gram per mol. Yes. Og så kan vi så, nu når vi har N, så kan vi så regne C, som er stofmængden. Så den beregner vi altså med... vi skulle lige regne det først jo. Så N er lig med 48, som er vores masse, divideret med 60 g-mol, som er vores molarmasse. Og der får vi altså 0,8 mol. Så N er lig, stofmængden er 0,8 mol. Så nu skal vi finde stofmængdekoncentrationen, som er C, og der bruger vi formlen C er lig med N divideret med volumen. Og nu har vi jo vores N, som var 0,8, og vi har vores volumen af det hele, som jo var 1 liter. Så vi dividerer altså de to, 0,8 mol divideret med 1 liter, er lig med 0,8 molær. Så stofmængdekoncentrationen er 0,8 også. Yes. Og det kan vi så bruge til at regne pH-værdien. Så det jeg har gjort, vi skal jo have et sælskema. Så det jeg har gjort her, det er først lige at skrive reaktionen op. Vi har altså ethansyre, der reagerer med vand. Og så har jeg lavet den her ligevægtspil, fordi det er en ufuldstændig reaktion, da det er en svag syre, vi har med at gøre. Og den afgiver en hydron og bliver så til acetat. Og så optager H2O en hydron, og vi får oxonium.
Og så skal vi lige huske at lave et minus her, fordi at den har jo afgivet og et plus her, fordi den har taget en. Og så til salgskemaet, så har vi startkoncentrationen af etansyre. Det var jo 0,8 molær. Og vand, der har jeg altså bare skrevet 1, og det er fordi, at vi har jo med at gøre vands autohydrolyse. Så den har jeg altså valgt lige ikke at tage så meget højde for i det her. Yes, og så startkoncentrationen af acetat, når det er, at vi lige har fået etansyre ned, den er jo 0, fordi der ikke er sket nogen reaktion endnu. Og vi går også ud fra, at ozonium det er cirka 0. Så sker der altså en ændring her, og det er, at vi har en eller anden del af den her startkoncentration, der bliver minus, der forsvinder, ikke? Så derfor har jeg skrevet minus x. Og her har vi en eller anden del af det her, der bliver til, og det samme herover. Men vi ved ikke, hvad det er, så derfor står der ikke så. Og så er det jo så, at der indstiller sig ligevægt, for vi har jo en ligevægtsreaktion. Og så kan man så sige, at vi får 0,8, altså startkoncentrationen minus et eller andet. Vi ved endnu ikke, hvor meget det er, der omdannes. Og så får vi altså her x og x i en eller anden mængde. Og x her, det svarer altså til koncentrationen af oxonium. Og det er så det, vi bruger. Ja. Og nu skal vi så videre til at regne pH-værdien. Og der bruger vi altså reaktionsbrøken, hvor vi skriver etansyre hernede i nævneren. Og oppe i tælleren, så skriver vi acetat og oxonium ganget med hinanden, altså koncentrationen af dem alle sammen. Og det kan skrives også som x gange x over 0,8 minus x, altså det er det, vi har hernede, der har indstillet sig ligevægt. Og det er lige med syrekonstanten. Og syrekonstanten, den står vi op på side 312 i vores kemibog. Syrekonstanten af etansyre, det er 1,74 gange 10 i minus 5. Og det skal så give det her x gange x over 0,8 minus x, og det er en andengradsligning. Og den andengradsligning har jeg løst inde på en spire, og der har jeg fået to resultater, at x enten kan være minus 0,03739 eller 0,003722. Og det er altså så det her positive tal, der er det rigtige, fordi vi ikke kan have en negativ koncentration. Og så kan vi så til slut bruge det her tal til at beregne pH-værdien, hvor vi sætter det ind i pH-formlen, som hedder minus log, og så til etansyre, som jo var det her 0,003722, er lige med, og det giver så en pH-værdi på 2,43. Så det er altså pH-værdien.